Hej alle sammen, og velkommen til Gør Det Selv Ideer. I dag skal vi arbejde på et loop scarf, altså et rundt halstørklæde. Her kan I se, hvordan det kommer til at se ud, og det er jo helt perfekt til efterårssæsonen. Og her kan I se alle farverne, og jeg skal nok vise jer, hvordan jeg lavede det, og hvad jeg brugte. Så bliv endelig her på kanalen. Her har vi så Creative Melange Chunky, 50 gram, 85 meter, 53% ren ny uld og 47% akryl. Og det er egnet til en 6-7 mm strikkepind eller hæklenål. Jeg bruger dog en lidt større hæklenål på 9 mm. Og så bliver projektet jo lidt løsere, og farven er nummer 7. Altså hvis du gerne vil have præcis den her farve. Og du kan se her, at garnet er ret tykt, det er meget fluffy, og jeg glæder mig meget til at prøve det. Og du kan se farveovergangen her, det er fra det mørke grå helt til hvidt. Nå, men lad os lige fjerne makaten, og så kan vi så se at komme i gang. Her har vi så garnet, og så kan vi godt gå i gang. Og jeg starter som altid med en lykke. Og jeg vil enten lave 13 eller 15 luftmasker. Det er vist en god bredde, så jeg tror, jeg har nok. Jeg tager lige to til, så jeg har 15. Så det er altså 7 gange 2 plus 1 for højden. Det var altså på den måde, jeg beregnede det her antal af masker. Nå, men vi slår om, og så springer vi de tre første over og går ind i den fjerde. Og der laver vi en stangmaske lige ind i det hul. Og så en luftmaske, og så en stangmaske til. Så det er nærmest en V-form, vi laver her. Og så springer vi en luftmaske over, og så går vi ind igen og laver en stangmaske, og slår om. Og så en luftmaske og en stangmaske til, ligesom før, alt sammen ind i det samme sted. Og så springer vi den her luftmaske over, og vi fortsætter med de samme V-former som før. Og igen springer vi en maske over og fortsætter på samme måde som før. Og igen spring en maske over og fortsætter på samme måde som før med V-formen. Det vil altså sige, at hver anden luftmaske, du ser her forneden, får den her stangmaske, luftmaske, stangmaske, V-form. Og her springer vi igen en maske over og går så ind i den næste maske, du ser. Og der fortsætter vi på samme måde som før. Så vi er næsten færdige. Og her ved den allersidste maske, der laver vi en stangmaske. Og på den måde er både begyndelsen og enden ens. Du kan se her, at vi sprang vores tre luftmasker over her i begyndelsen, og det er så på den måde, vi får samme format, når vi ender med en stangmaske. Her har vi så den første række. Vi håber, du kan lide formatet, og det bliver kun bedre, når vi kommer lidt længere. Og vi starter igen med tre luftmasker for højden, og her går vi så igennem V-formen, altså her nedenunder vores stangmasker, og der laver vi så det samme, som vi gjorde før, med en stangmaske, en luftmaske og en stangmaske. Alt sammen ind i det samme sted, altså nedenunder den samme luftmaske. Og vi fortsætter faktisk præcis på samme måde, lige til vi når enden af den her række. Så altså meget nemt, og du behøver faktisk heller ikke at tælle dine masker. Bare fortsæt på samme måde som før.
og her laver vi kun én stangmaske, fordi vi er nået til enden. Og så er vi så færdige med den her række. Og her kan du se, hvordan det ser ud. Og det var altså den sidste stangmaske, jeg lavede lige her, og det svarer jo til de tre luftmasker, jeg startede med. På den måde ser begyndelsen og enden jo ens ud. Og vi fortsætter på samme måde. Og det er med tre luftmasker for højden. Du kan se her, at garnet giver sig. Det er meget behageligt at arbejde med. Og vi fortsætter på samme måde som før. Så går altså nedenunder luftmasken imellem de to stangmasker, eller imellem den V-form, du kan se. Der laver vi så en ny en. Jeg fortsætter altså på den her måde, og jeg vender snarest tilbage. Og her kan du se, hvor langt jeg er kommet. Det er bare blevet så flot. Jeg er helt vild med farverne. Den hvide og sorte og alle de grå farver ind imellem. Det ser virkelig flot ud. Nu skal vi så forbinde det. Nu trækker jeg så forsigtigt de her tre luftmasker ud, som jeg lavede for højden. Vi har jo ikke brug for dem, da vi jo ikke laver en række til. Det skal bare være et single loop halstørklæde. Nu skal vi så lægge det hele præcis oven på hinanden, sådan så vi kan forbinde det. Sådan. Her laver jeg så kædemasker. Jeg går altså igennem maskerne på den ene side og går igennem hele vejen til den anden ende. Og jeg går igennem dem på samme tid. Og så trækker jeg bare garnet igennem med min hæklenål. Og så har vi så vores kædemaske. Og det er altså det nemmeste her, vi laver her til sidst. Her på den her side kan du godt se, hvor vi har lavet maskerne, men det kan du nærmest ikke se, hvis du vender det om. Den pæne side bliver altså ydersiden. Jeg synes, maskerne er meget godt skjult. Så er vi næsten ved at være færdige, og så kan vi godt stramme det lidt til. Og når jeg har forbundet et loop halstørklæde, kan jeg godt lide lige at binde en dobbeltknude. Bare lige for at sikre mig, at der ikke er noget, der går op. Det er også en god idé, bare hvis du vasker det, eller hvis du har det på mange gange, lige for at sikre dig, at det hele forbliver på plads. Du kan endda binde flere knuder, hvis du gerne vil. Nu har vi så begyndelsen og enden her på samme sted. Og så skal vi bare lige væve endestykkerne ind. Men ellers er vi faktisk ved at være færdige. Her kan du se, hvordan det færdige resultat kommer til at se ud. Der er lidt af en stribet effekt, som jeg synes er meget flot. Og så er det også meget fyldigt. Det ser bare virkelig godt ud. Altså et rigtig godt projekt til efteråret og også vinteren. Jeg håber, du virkelig godt kunne lide det her projekt. Brug endelig kommentarsektionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og også hvis I har nogle gode tips. Husk at give os en thumbs up, og også tryk på subscribe-knappen, hvis I gerne vil abonnere. Og så håber jeg, vi snart ses igen. Hej hej!